Hvordan har det med situationen, må jeg høre? Ja, lad os se. Jeg er bare ærgerlig over, at jeg ikke har min Batman-dragt med. Hallå, jag är från Sveriges Radio och det här är inte klokt. Ja, tak for det spørgsmål. Jeg er veldig glad for det spørgsmål. Jeg synes, det er meget relevant. Det er de bedste spørgsmål, jeg har fået. Fik du hans spring da? Yes. Peter Skone. Hun tør ikke springe. Jo, fandme om hun ikke er tør, mand. Jeg er en mandfolk. Jeg er et mandfolk. Jeg er en rigtig mandfolk. Gør det bare. Så går vi med den polterarm, vi skal have 4 foran. Skal vi tage en vognmand bag så? Ja. Prøv at se, han er oppe på 110 kilo nu. Slip håndtagene! Jeg skal da ikke med tøj på her. Nej, jeg har ikke andet her, mand. Nej. Ja, der skal jeg skifte dig med. Vil du have det i billig første? Jeg kan lige komme ind og sætte det der. Nej. Det er ikke, der holder! Han skal ikke være mere. Han er den første, var. Prøv at sige, hvad? Nej, jeg er ved at være Nå, hvad her? Ulla, du er også. Jeg kan få det.
alle sammen jo. Du skal holde kød i trusser, ikke andet? Du kan komme til. Du kan springe og køre alle andre. Det er kun i trusser. Kom så, Per. Kom her! Stop filmen, stop filmen, han er død. Stop filmen, manden er død. Stop filmen, manden er død. Har du fået et par brejer? Nej, jeg har sgu ikke. Jeg har Jävla svenskar! Alla svenskar! Helvete! Jo, han er sprunget også, jo. Skyld op i sko. Han sveder, han er ingen sko. Hvor får du med det samme? Nej, der er ikke meget mand. Begge sko. Leger manden, eller hvad? Det er bare der. Det er glat deroppe. Det er glat deroppe. Jeg tror ikke, at det... Kom nu. Døb ham på! Kaplinen! Og jeg har ondt i maven. Hold han på maven, han. Der er starter en mand. Jeg må ikke vise. Nej, det skal jeg rundt på 11. Hallo? Jeg tror, han de to, så først de tunge, og så de lettere til det. Så de vejer. Så er det blandet. Jeg tror ikke, det er så slemt, dog. Nej. Det er slemt, når du tror det også. Jo, lige der, ja. Du kommer på arbejde. Ja, så giver vi den her. Fat i marker derovre. Det kan ikke hive ham op. Ja, det er du sidder med.
Hop, hop! Hop for helvede! En af fedeste tunge der, ikke også? Det så kommer Det skal gerne være først, det ikke at ja, det er det. Det findes ikke mere. Der er vigtige ting i det. Jamen, ordet var væk. Ja, så trusser og alle. Så videre, skal vi det? Nej. Abraham, for helvede. Han vil bare lege med livet, da. Nej. Ready? Give the camera to somebody? Yeah. And then to your pockets totally. Morten? Er den? Nej, det er jeg ikke tjek på det der. Jeg ser ikke tjek på det her, det er helt ude. Var det godt, Lav? Prøv det en gang lige sådan der baglæg, så du ser du platform. Da jeg sprang ned i revnen, der stod jeg jo forlæg, ligesom de gør her. Hvordan trykker man på, når man skal filme, hva'? Hvordan trykker man, når man skal filme, hva'? Det er næsten... Hvordan trykker man, når man filmer? Du trykker så bagpå. Men det er jo alt muligt mærkeligt op. Nej, det er her. Ja, det gør man bare med hånden. Det er endnu bedre, end hvis du bare hænger stille, så gynger den jo bare. Du skal skynde at lave et. Hvem er det? Hvad er op nu? Det er sgu da ikke Hans, han hedder. Jo, han er sjovt. Ærø. Ja, Marstal. Han skulle have været døbe. Satans også. Så bliver han heller ikke døbe. Jeg kan ikke se en skid af det. Det er kraftedeme, når ikke er ordentligt kamera. Det kunne alt for meget film, eller hvis Nej, der kunne gå 12 minutter på den indtil videre. der er ikke fingrene på det, vel? Jeg optager lige nu. Vi er ved at filme, når jeg kører ned også. Ja, for helvede, det regner i en linsen, der er ved at komme. Er det lært at rustfri stål, der? Alt for helvede, det kan jo det. Ærø! Jeg fik et skub. Er der ikke Jo. Siger jeg bare. Så, Trine, du nærmer det sig. Jeg skal være film til alle sammen, så du bliver nødt til at... Jeg stopper så, ja. Lige lige op, ikke også? Og det er en anden der. Nu kan du se, nu optager det. Nu skriver det 2, 3 sekunder, 4, 5. Næsten alle rockere herhjemme er efterhånden under indflydelse af den internationale... Dem vi snakker om her, det er jo folk, der lever af kriminalitet, og derfor burde tilbringe det meste af deres tid. Politiet har stadig ingen afgørende spor af gerningsmanden til rockerdrabet i Københavns Lufthavn i går. Vi har jo sett ned i Helsingborg, at man har tappet op. Vi har sett i Helsingfors, at man har tappet op. Man skal ikke lade en sådan episode, hvor voldsom den end er, ligesom sige, hov, nu skulle vi gøre et eller andet i hovsa eller panik eller sådan noget. Jeg mener rent faktisk, at de kommer til at stå til regnskab for, hvad de har gjort hver en. De skyder hinanden ned, og det skal ikke være her. Politikerne har fået nok af rockerkrigen. Kan du använda all den lagstiftning vi har för att markera att vi ogillar verksamhet? I øjeblikket mener jeg, at der er behov for at give dem en tæt opdækning. Rockerklubberne Hells Angels og Bandidos har sluttet fred herhjemme og i resten af Norden.